meget mere passiv, som han er nu. Han ved godt, at i tredje omgang her, der han skal stadigvæk være op på mærkerne. Spaniolerne, han sætter alt ind for at vinde den her kamp. Gergely Salim, altså verdensmester fra i fjor, europamester fra i år, det er, tror jeg her, at spanieren bliver ramt i fede, men han er klar igen. Jeg tror, det er jo stavspark, at han rammer ham på den nederste del af vesten. Og det er så et spørgsmål om det her. Skulle være en scoring der. Vi sparket i hovedet. 40 sekunder igen. Og meget tyder altså på, at det bliver til en dansk finaleplads her. Ja, jeg tror roligt, at man kan sige, at Gergely, han er i finalen her. Det, der er ikke blevet lavet ret meget fra den spanske side af i tredje omgang. Og han har slet ikke været i nærheden af ham. Sådan rigtigt. Slet ikke, hvad pointen angår. 13 sekunder igen. Ja, nu skal der nok en knockout til, for at Gergely ikke kommer i finalen. Her står han og fejrer sejren allerede, så prøver han her til sidst med et specielt spark, og dermed er kampen over, og jeg tror nok, at vi kan konstatere, at det blev dansk sejr. Spanieren ikke helt tilfreds med sin indsats. Han, nej, får, det... han får en bronzemedalje, men... Han har bronzemedalje nu, ja. Men det er han slet ikke tilfreds med. Det ser det i hvert fald ikke ud til. Noget skuffet. Han er blevet nummer 3 ved EM i år her i Spanien i Valencia, hvor Gergely, han blev mester. Og ved den lejlighed, ja, der besejrede Gergely spanieren Javier Agudo. Så han vil gerne have haft revanchen, og det måtte meget gerne have kommet her til de olympiske lege. Men vi venter altså på pointene, og der er 1 point her i sidste omgang til danskeren. Det vil sige, at han har 6 point. Så har han selvfølgelig et minuspoint. Og der er ikke noget til spanieren, altså en sejr på 6 scorede point. 1 minuspoint til danskeren mod 1 enkelt scorede point i allerførste omgang. Altså Gergely Salim vinder på point. Og